Hej og rigtig hjertelig velkommen til udsendelsen her. I dag der skal jeg vise dig et par gode tips til, hvordan du kan øge konvertering i din kur. Vi kigger både på, hvad man kan gøre, hvis man har Klaviyo og hvis man ikke har Klaviyo installeret på sin, uh, sin webshop. Den webshop til udgangspunkt lige her, det er en WooCommerce webshop. klaviyo tippet kan du bruge i alle webshops, men det andet tip med pop up som jeg også viser her lige om lidt, hvordan du kan øge konvertering i kurven, men pop-up er noget, som bliver vist her i en WordPress-installation. Du kan sikkert også bruge det i din egen. Det kræver ganske vist, at din webshop har samme funktionalitet. Men jeg tænker, at den funktionalitet, der er til at skaffe mig ikke andet, så kan du få programmeret til at med det, eller du kan selv finde et modul, der passer til den webshop, du sidder og arbejder med. Lå, lad os kigge på, hvad det her det går ud på. I første omgang, så kigger vi lige ind i den pop-up, som jeg gerne vil vise dig. pop upen her er en pop-up, der kommer i kurven. Det vil sige, at det øjeblik, at folk de kommer ind i kurven, ikke er medlem af nyhedsbrevet endnu, så bliver der vist en pop-up til dem. Den her pop-up her, den indeholder sådan en rabatkode. Der kan det være, at du sidder og tænker, ej, men jeg skal ikke forstyrre folk, der kommer ind i kuren. Der er rigtig mange nu, der sidder og tænker, han er bindegangel, den mand der. Det må du simpelthen ikke gøre, når folk kommer til kuren. Så er de jo i gang med at købe, så skal vi ikke forstyrre dem. Så kan jeg sådan set stille spørgsmålet den anden vej. Hvilken side er den side, der bliver vist flest gange på din webshop? Det er sikkert din kursside. Er det alle, der kommer din kur, der konverterer? Svaret er desværre nej. Du har måske en konvertering på dit site på 1,5-2%, sådan ligger den i den lidt sådan middelgod ende. Hvis du sådan har en rigtig god konvertering, så nærmer så sig måske en 3-4-5%. Det der er i det, det er, at med det her tip her, der kan du opsamle en e-mailadresse, hvor folk de er mest motiverede for at få en rabat, nemlig når de putter noget i kuren. Det er den ene ting. Den anden ting er også, at gør du det rigtigt, så kan du faktisk få dem til at konvertere væsentligt flere gange, end hvis de bare kommer ind i kuren. Lad os prøve at kigge på pop den første om man pop dem hernede. Det er ganske vist et lille website, det her, men det er testet på tværs af rigtig store webshop også, men det her, det viser bare selv for en lille webshop, at det her er altså en god idé. Jeg har ikke kørt mig selv ind i det her, der er ikke noget snyd i det, jeg vil sige det med det samme, det er sådan, det fungerer, jeg tænder lige den der fyr, så kan du bedre se det. Se her noget, 33,3 procent af alle dem, der har set den her på i kurven, har altså valgt at trykke på subscribe og få den her rabat. Lad os prøve at kigge på den engang. Den, øh, som den ligger, her, så er det 40%, over de, den er blevet vist 10 gange. Det er en lille webshop, men 40% af gangen, der har folk sådan set valgt at udfylde den. Det er jo lidt crazy. Lad os prøve at se, hvordan den her pop-up den ser ud. Er det sådan noget 100% rabat? Nej, det er det ikke. Spar 10% på alt i kuren. Det er klart, folk gør noget til kursiden. Udfyld og spar 10%, man udfylder med sin e mailadresse trykker på ja tak, ellers tak, og så det så vanlige disclaimer, som jo selvfølgelig skal være med nedenunder. Hvis jeg lige klikker på det, der sker her, det er vigtigt det her, det er, at det kan jo ikke nytte noget, at jeg kommer ind i en webshop, og jeg først skal modtage en e-mail, og så skal jeg bagefter have koden ind i, ind i kuren og sådan noget. Det er du jo ikke, det skal være sådan et øjeblik, at jeg klikker på ja tak, så skal rabatten trækkes fra. Det er jo indlysende nok, så det der sker her, det er, hvis vi prøver at kigge på det her, nu kopierer jeg den her URL ud, jeg skal nok vise lige om lidt, hvordan den hænger sammen, jeg går lige over på det her website her, som jo er website, vi om, jeg er allerede medlem, så det er lidt snyd på sitet her, men jeg putter lige en vare i til tager på en eller anden tilfældig vare og putter den her i. Sådan der. tilføjer til ku. Sådan der. Og jeg kommer op i kuglen nu her, og så er der jo ikke nogen rabat trukket fra, hvis det var, at jeg havde fået pop-up'en. Det får jeg ikke, fordi jeg er medlem, men hvis jeg ikke havde været medlem, så ville jeg have klikket på udfyld en e-mail, så ville jeg klikke på ja tak, og så ville jeg have fået den her destinations der ligger herovre. Det kan man skrive her ved at sige go to URL. Så tager man simpelthen den her URL her og putter ind. Hvis så går herover, nu trykker jeg på knappen. Jeg gør sådan her. Bum. Og så sker der det, at jeg har trykket på knappen, jeg kommer tilbage til kun, så er det 10%. Snuppet hernede, og så har jeg sparet 10%. Det er jo super, super simpelt. Det, der er sket i mellemtiden, det er, at jeg har fået en e-mailadresse. Hvordan kan alt det her magic så lade sig gøre? Jo, når du laver en pop-up ind i Klavivet, der er masser af måder at gøre det på. Der er masser af skabeloner. Det er egentlig bare at tage fat i dem. Stille og roligt tage det trin for trin. Det du skal gøre, når du kommer ind i knappen her, det er, at du skal være opmærksom på, at du skal vælge den. I stedet for står der, normalt står der show next step, fordi så går det videre til næste skridt. Næste skridt, der viser man så en rabatkode normalt for en bruger. Det er vi ikke interesseret i. I det her tilfælde her, når det er en WordPress side med det her modul, jeg viser lidt, jamen så ønsker vi, at de skal gå til den her URL. URL'en, det er så den, der ligger hernede. Hvordan kan jeg så lave den her trylle URL med bare et spørgsmålstegn, en bindestræk code, lige med, og så den her rabatkode. Jeg skal nok lægge linket til, til modulet hernede under. Det er et modul, som man køber ind på, på WordPress. Øhm, WordPress, ind på, på WooCommerce.com selvfølgelig. Lad os lige prøve at kigge på det en gang. Det, der er i det, det er, at det udvider din funktionalitet i rabatkuponger sådan, så du kan lave det ved en URL. Lad os prøve at se, om vi kan finde den her rabatkode, der hedder velkommen en gang, den ligger her. Hvis jeg trykker på redigere på den her, så, så vil du kunne se her, at der står her copy code. Det er nogle nye funktionaliteter, der kommer til, men den jeg bruger, det er den funktionalitet, der ligger hernede i hjørnet. Jeg kopierer ganske enkelt den her URL ud, og så kan vi jo lige tage og smide her over i en notepad her. Sådan der. Og der vil du se her, at der ligger den jo her, lige så fint, den her ende her. Bum, sådan der. Og så sletter jeg simpelthen over det der shopping page. Jeg skal ikke have dem til at gå over på shopping. Og så skal vi her bare have skrevet Q. Sådan der. Så gælder URL'en her faktisk lige så fint. Så nu kommer den ind. Så bliver folk, når de klikker på den her, ja tak knap, de tilmelder sig nyhedsbrevet og bliver sendt tilbage til kurven og sparer 10%. Det var da nemt. Det er i hvert fald en rigtig stærk måde at gøre det på. En anden måde at gøre det på, og det er det er så tippet, hvis du sidder og bruger Klaviyo, og du ikke har det her modul. Modulet koster 99 dollars. Der er ikke nogen grund til at have modulet, altså hvis man ikke gider poppe dem. Man kan gøre noget andet. Der er kommet en super smart embeddet form, som man kan smide på sin kurside. Lad os lige prøve at kigge på den en gang. Ind i vi jo inden så jeg lige trykker på tilbage en gang, og jeg trykker på exit på den der. Vi skal ikke lave op på noget her. Det virker fint, som det gør. Så siger vi create sign -up form. Og så siger vi her embedded. Og så skal vi have, jamen den ligger jo allerede her faktisk, der står her. Det er faktisk den her, get 10% off your card. Det vil sige, at de har lidt stjålet min idé her. Jeg har råbt og skræddet om det her siden, siden 2014, og det ved jeg har, for jeg har gjort det rigtig, rigtig mange, på rigtig mange webshops, og det har fungeret helt sindssygt. Nu prøver vi lige at lave den her form. Hvis jeg trykker på den her, så kan jeg her sige, coupon code checkout, embed, Nej, kalder den bare som er. Det fint nok. Jeg vælger en liste. Det skal så bare være newsletterlisten. Nu trykker jeg her på Create Form. Og så er min form jo sådan set klar. Det er jo super simpelt det her. Der kan vi jo så her skrive, øh, spar 10% på det, du har i kurven. Man skulle næsten tro, at de har, de har set min, øh, min video, hvor jeg forklarer det uden, uden klæbe. Jeg synes, det er meget sjovt. Spar 10% på det, du har i kurven. Sådan der, jeg kunne godt tænke mig, at den her måske lige blev sådan lidt øh, centreret en gang, sådan der, der står jeg hernede, udfyld med din e-mail og bliv medlem. Nej, udfyld med din e-mail og få koden straks. Sådan der. Og så hernede, der har vi den her reveal code, der skal vi så bare ikke. Der her, der sker der så det faktisk, at den går videre til næste step. Next step, den er jo heroppe. Men jeg skal nok vise det lige om lidt. Vi skal lige have, vi skal lige have lavet det her re-real. Øh, afsløre koden. Det skal vi lige have lavet om til noget andet. Det tror jeg, at vi skal skrive. Øh, hvad skal vi skrive? Det her hernede. Vi skriver den -text, knap-teksten, der skriver vi her. Få. Rabatkoden. Sådan der. Og øh, ja, så tænker jeg at måske baggrundsfarven, den skal vel nok være sådan lidt. Øh, måske skal vi ud i sådan noget her. Godt tænker mig, at den bliver rød. Og så vil jeg gerne have nogle border style, den er meget fin, så vil jeg gerne have, at min tekst, den lige skifter farve for rabatkoden. Den skal nok være hvid, når jeg har valgt den anden løsning der. Sådan der, og så kunne jeg godt tænke mig, at den måske blev bold i stedet for, at den blev fed. Sådan der, prøv at se, hvor fint. Nu er det sådan at i Danmark, der skal man oplyse, at man har den her privatlivspolitik, og derfor skal vi have kørt den ind under her. Det er sådan i i Eklavit er det ret nemt at på at blog og så kan man trække sin tekst ind under her. Sådan der. Og så kan vi her lige centrere den. Og så skal vi selvfølgelig skrive, men samtidig bliver medlem. Du bliver medlem af vores kundeklub. Du kan let melde fra igen. Du finder vores livs vores privatlivspolitik her. Og så skal jeg selvfølgelig lige have linket til privatlivspolitikken. Det er jo heldigvis det her med at gøre, den er her et eller andet sted. Privatlivspolitik, vi åbner lige på et nyt fanblade, kopierer URL'en over. Så skal vi have gjort sådan, at folk kan klikke på den herovre, så det er jo efter reglerne. Så det gør vi sådan der. Markerer simpelthen bare vores tekst hernede, og trykker på link-ikonet, sætter vores link ind. Trykker på apply, og så er den sådan set på plads. Nu kunne jeg godt tænke mig, hvordan er måske blink kende mindre, enten er der, sådan der, så er vi faktisk klar. Det var den. Så skal vi lige over her og sige, at øh, vi skal jo have det her successtep, altså det her, vi kommer til, der skal de have rabatkoden, og den står så der, og der er det eneste, jeg skal her, der er bare at skrive her. Sådan der, velkommen, det er rabatkoden, og så skriver jeg hernede under. Bro. Koden straks og få 10% i rabat på alt du har i kurven, sådan der, ja, jeg tror faktisk måske lige, at på alt det du har i kurven, sådan der, så ser det meget fornuftigt ud, sådan fint. fin, nu kan vi så gøre det meget simpelt, at vi trykker på publish, så får vi den her streng ud, den her streng, den skal vi selvfølgelig lige kopiere en gang, sådan der, så går vi over i vores kursside, den er herovre, her kan jeg så altså trykke på rediger side, og nu er det jo så sådan, at man kan vælge at eksponere den her for alle, der kommer ind på siden, eller kun dem, som der er, ikke er medlemmer. Men nu, nu prøver vi bare lige at, at, tage den her for sjov skyld og palade, og så skal vi lige have her have en kode. Kode, der skal sættes ind, sådan der, og så gør vi lige det, at vi trykker sådan her, og så siger vi her kode, og så skal den her kode, den skal vi lige her over der, trykke her på opdater, Sådan der, nu skal jeg lige tjekke, hvordan den her den fungerer Nu er den i hvert fald publiceret, så altså nu kan den rent faktisk blive set ud på sitet. Jeg tænker lige, at vi trykker her på targeting og behavior hen under, der kan vi se, hvem der skal lov til at se den. Vi siger show to all visitors, så burde, i princippet burde jeg også kunne se den. Lad os prøve at se, om det virker. Sådan der. Se side. Og der står det jo her lige så fint. Spar 10% på det, du har i kurven. Udfyld med din mail og få rabatkoden straks. Jeg udfylder her min rabatkode mail og trykker på få rabat. Sådan der. Jeg kan nu kopiere den her rabatkode og smide ned i mit rabatfelt. Sådan der. Tryk på anvend rabatkode. Nu havde jeg jo allerede brugt den, fordi jeg havde også trykket på, trykket på pop-up'en. Men det er simpelthen måden at gøre det på. Det her er ganske enkelt en fantastisk måde at indsamle nogle yderligere permissions, nogle yderligere e-mailadresser, som vi bagefter kan sende det til, som vi gerne vil sende til nyhedsbreve og alle mulige ting. Tab Q-mail, browser så osv. Den her op, man lige smider den her op i toppen tror jeg godt kan øge din konvertering ret voldsomt, også selvom den måske ikke lige er det pæneste i design, det er godt klart, man kunne godt lige flytte den nedenunder her, så den ikke står, øh, det tror jeg godt, måske skulle lige stå under det her kur, i stedet for øh, fri fragt, det skulle måske lige flyttes op ovenover der, så man lige kan, kan forholde sig lidt bedre til det, og så tænker jeg faktisk lidt, at jeg vil gøre det, at jeg prøver her i shoppen, at smide den ind sådan så den kun bliver vist for dem, der ikke er medlem af forvejen. Det gør man her en meget simpel. Don't show to existing Klaviyo profiles. Og så siger vi her, publish, publish changes, så er den sådan set ændret. Nu skal vi lige Jeg vil godt lide, at den der flyttet nedenunder. Jeg synes, det ser lidt fjollet ud, at den ligger der. Det skal være helt ærligt. Så jeg gør det, at jeg lige kyler den et skridt ned i under indlægstitlen, sådan der, opdaterer siden, sådan der. Så jeg kan vi lige prøve at se i siden en gang, hvordan den ser ud. Og nu er den der jo selvfølgelig ikke, for jeg er jo medlem. Nu kunne det være sjovt lige at gøre sådan her. Så gør vi lige sådan der engang. Åbner den i en inkognitiv. Nu kommer, nu kommer, kommer, nu kommer den her rabatkode selvfølgelig også op. Det er klart, fordi det, det er den måde, det lige kører på. Men ellers så ligger den her lige så fint nu, at der står køb her. Og så har vi den her nedenunder med, de har sparet 10% på alt det, du har i kun. Så kan man se, for godt det kommer til. Jeg tror, den der kan gå hen og blive super spændende at bruge. Det kan være sjovt at få det testet af. Jeg skal i hvert fald prøve det på, på shoppen her. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til nogle af de ting, som jeg har været igennem her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at droppe det i kommentarerne hernunder, så vil jeg selvfølgelig straks kaste mig over det. Lige efter videoen her slut, så dukker der faktisk en par rigtig fede tips op til Kaby. Dem finder du en af de her kasser, der dukker op her lige om lidt. Anbefaler du at du kigger ind i det. Der er sikkert andre ting, du kan gøre, hvis du gerne vil have flere konverteringer i din webshop, end det her tip, jeg lige har delt her. Hvis du synes, videoen var god, så vil jeg afslutningsvis opfordre dig til, til lige at stikke videoen her et like. Tryk på og tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Tilbage er det bare at sige, at jeg ønsker dig rigtig god arbejdsløst. Få det prøvet af på din webshop. Du vil sikkert blive positivt overrasket. Der er langt flere konverteringer hent med nogle af de her tips. Og så er der mange andre, de vil sige, at man skal aldrig forstyrre en bror i kuren. Jeg ved, det virker. Derfor bruger jeg det. Ha' en god dag. Vi snakkes ved. Hej.